Eller Jamen. ja, når du Ja, skulle vi lige lukke. to. Du skulle lige lukke en kunde. Ja, tak. Blev den Lige lukket? præcis. Det gjorde han i hvert fald. Super. Sådan, mand. Super. Ja. Så, jamen, jeg tænker bare, at altså, vi springer bare videre det direkte ud i det her. Selvfølgelig. Altså formatet er bare, nu har du måske set de to andre videoer, der ligger på siden her. Simpelthen bare lige for at forstå, hvad der... ja, der er jo slet ikke noget interview med dig på siden i virkeligheden. Så bare lige høre lidt om dig, hvor vi er den dag i dag. Og så laver vi den her 3 måneders målsætning til, hvor vi vil gerne nå hen om 3 måneder. Og så smider vi simpelthen interviewet op på siden, selv før vi har nået det, for vi begge to ligesom har hænderne på kogepladen og siger, nu er det, du ved, vi ligner lidt en tosse, hvis det er, at vi slet ikke når mål med noget af det, vi siger. Og det gør Ja, du det også, for den sags skyld. Så, men kan du ikke bare lige fortælle kort om dig? jeg hedder Lasse, jeg er 19 år gammel, og så, ja, jeg startede på skolen for, hvad er det, 3 måneder siden i april. Ja, og før jeg startede på skolen, der var jeg arbejdet i Domino's, og det var en lidt anden form for arbejde jo. Og det var også derfor, vi endte med at snakke sammen og holde en masse gode interviews, hvor vi ligesom snakkede sammen om, hvad planen kunne være. Og lave nogle, altså hvor vi snakkede om, hvordan man faktisk kunne lave en forretning, hvor man ikke skulle altså arbejde for en meget lav løn, jo. Så jeg kom jo ind på skolen, og så, ja, siden da er det jo bare stukket godt af, og vi har fået bygget et godt firma op. Altså, hvad kan man Jamen, sige? lad os endelig høre bare noget om, altså altså det er jo meget forskellige sådan succeskriterier, folk har, så lad os bare høre nogle, altså de stats, som du finder interessante, du ved, nogen kigger på noget, nogen kigger på noget andet, sådan. Kan du ikke bare give os en breakdown af firmaet, sådan, hvor er vi henne i dag? Jo, altså firmaet, det har 185 faste abonnementskunder. Vi har lavet for 470.000 kroners årsomsætning indtil videre, som ligesom er planlagt på det her år. Og så vækster vi, ja, relativt hurtigt. Altså det går opad for hver måned, hvor meget ekstra kunder vi får ind. Og det samme med omsætning og timeløn, som er ligesom de vigtige faktorer at have fat på. Og det er jo også derfor, at skolen har hjulpet en del. Fordi normalt vinduespusser, hvis han kører til en meget lavere timeløn, end vi gør, så det er også svært at få bygget en ordentlig forretning op, jo. Når vi kan køre måske 2 gange, eller 3 gange, eller 4 gange så mange kunder ind på en dag, som de kan, fordi at de simpelthen tager længere tid. Så det er jo en af de ting, skolen hjælper utrolig meget med os. Det er fedt at høre, men jeg kan også se, at du er flittig bruger af dashboardet der, og for Ja, tegnet. lige Jeg præcis. har faktisk lige tjekket det, før vi snakker sammen her. Ja, men altså, dashboardet er genialt, fordi også, både fordi man har alle de her data, men også det er motiverende at kigge på, fordi du kan hele tiden se fra dag til dag. Hvis du ikke laver noget en dag og ikke får lukket nogen kunder, så står der jo ligesom bare 0. Men når du ligesom lægger arbejdet i det, så kan du også se forretningen vokse. Og det er jo det, der er motiverende, men også både at have dataen på alt, hvad du laver, både din timeløn, og kan du se, om det bliver bedre og bliver hurtigere, og alle de her ting. Så det er virkelig positivt at have noget, ligesom noget fakta på ens arbejde. Ja, vi kommer faktisk til at lave en opdatering til det også, men der er lige nogle revisorer, der også er i gang med lige at finde ud af, hvordan den model skal laves hænge sammen, men hvor der bliver tilskrevet en værdiansætning, altså en estimeret værdiansætning på selskabet, baseret på dine data, så man faktisk ved, Ja. hvad man er værd, ikke? Ikke fordi man skal sælge ud, men det er meget rart for os også for motivationens skyld, ikke? Lige præcis. Ja, men altså jeg synes det, hvad hedder det, altså nu er jeg så lige inde og, hvad hedder det, og snuse lidt, og du har gennemsnitligt 48% vækstrate måned til måned. Ja. Så det kan jo lede mig lidt frem til det næste spørgsmål i virkeligheden. Hvad skal målet i virkeligheden være om 3 måneder? Jamen, vi har jo også snakket lidt om det før. Og jeg kan jo se, som statsene går ind nu har jeg også selv været inde og skrive ind i dag jo. Og min mål vil ligesom være at komme op på de her altså 250.000 ny månedlig omsætning per måned mindst. Så man ligesom vokser firmaet hver måned. Men også at ramme en timeløn på 800 mindst på tilbageværende kunder. Hvad ligger den på nu? 710 for den her måned, men det er jo også kun 3 dage. Ja. Og i sidste måned lå den på omkring 56-66, tror jeg. Ja, det er den tredje dag, ja. Ja, lige præcis. Og lige det, du siger der i forhold til sådan at folk, der ser det også lige med, når du siger, du vil signe de her 250.000 kroner op i måneden, Ja. så er det jo 250.000 i årsomsætning i abonnementer, du vil signe op om måneden, ikke? Jo, lige præcis.
Ja, Det, okay. men der er jo også nogle kunder, altså nogle enkeltgangskunder, ligesom man opretter nogle samarbejde med forskellige selskaber, og så kan du ligesom få nogle kunder udefra også, så du kan jo også have enkelte aftaler, men hele ideen er jo at have de her kunder, og have en kundekreds, som du kan tage utrolig hurtigt med de metoder, vi ligesom lærer fra jer. Ja, men jeg kan se, at du får taget ind i samtlige strategier. Altså, så det er super godt. Det er, altså, lige efter bogen. Jeg har lige et hurtigt spørgsmål. Bare forstå for seerne derude i forhold til det her med målsætningen. Er det sådan at forstå, at det er om 3 måneder, altså frem 3 måneder, der vil du hver måned fremadrettet øge din abonnementsomsætning årligt med 250.000? Ja, altså om 3 måneder, når vi kommer til om 3 måneder, så måneden, der lige er gået, der vil jeg mindst ligge på 250.000. Og så sætter vi jo nogle nye mål derfra og siger måske næste gang, så er det noget mere eller et eller andet. Vi snakkede lidt om også, at vi godt kunne tænke os at lige tabe ind og måske tage en status her en gang om måneden eller noget af den stil, imens vi simpelthen arbejder på den her målsætning med dig. Ja, lige Så spørgsmålet er der nogen delmål, og hvor meget har du signet op om måneden i sidste måned for eksempel? Bare ja, så du ved, hvor forretningen er nu. i sidste måned, der lå vi på, hvad lå vi på der? Der lå vi på 120.000 cirka. Så 117. en fordobling i, okay. Ej, Og mere, i den altså vi ligger, ja. jo, nej, 117.000 i sidste måned. Ja. Og så er der så nogle aftaler, som ikke lige er blevet lagt ind endnu, som kommer fremadrettet. Men man kan sige, at i den her måned allerede, der kan du se, at den ligger på omkring 35.000 efter 3 dage. Så målet for den her måned, det er lidt at ramme 200.000 den her måned. Ja, men det er klart også lige, altså, så man lige forstår det, altså man skal også have spredt dataen ud, fordi hvis du har haft en masse leads og sidder og skulle gå igennem nu, som du har arbejdet på diverse strategier, som jeg lidt kan læse mig ud fra dit dashboard, ikke? Så er det jo klart, at hvis de alle sammen bliver skubbet ind her de første 3 dage, så skal man bare ikke forvente, at kurven ser sådan ud resten af måneden, fordi så er man hurtig millionær. Lige præcis. Men der er heldigvis der er en masse endnu. Der er langt endnu, før man er kommet hele vejen igennem, heldigvis. Så hvis vi som konkret, Lasse, for er det så ved det, hvor meget årsomsætning på abonnementet, vi skal have signet op om 3 måneder, og så lad os få et tal på det. Lige nu På er vi tre på 470.000 måneder. om året, og hvad skal vi være på om 3 måneder? 250.000. Gang 3. Ja. Gang 3. Plus de 470. Nej, for den hedder 200.000 den her måned. 200. Fan, 200.000 den her måned hedder den, så 225 og så 250 for eksempel. Ja, det vil jeg tro deromkring. Lad os køre med det. Jeg rammer 250 inden for de 3 måneder. Det er jo en 3 måneders målsætning, men der er jo så delmål ind imellem. Ja, jeg synes, det er et fint delmål at sige, at du signer op for 200.000 kroners nye abonnementsomsætning den her måned, 225.000 næste måned og 250.000 om 3 måneder. Det Så lyder... rammer vi jo også en, altså så er det jo en målsætning, en bedre målsætning næsten at være 1 million i årsomsætning, fordi så Ja, vil jeg vi jo skulle så næsten. sige, det er 1,145 nu. Ja, så hvis vi bare regner den ud til 1 million, målet er 1 million årsomsætning næsten. Have signet op for 1 million abonnementer årligt Ja, på inden tre for næste måneder. 100. Ja. Ja. Skide godt. Altså, normalt set, så kan vi også sidde og sige, at det virker optimistisk måske, hvis du gør det her og så videre, men altså, jeg kan se, at tingene bliver bare eksekveret, og jeg stoler faktisk på, at du gør det. Altså, så det er et go herfra. Jamen også det vi har snakket om, altså der er jo en plan for hvordan det kommer til at ske, så det er jo ikke nogen tilfældighed at man kommer derhen. Det er jo ikke fordi man skal gætte sig frem til hvordan man gør det. Det er jo også derfor vi har det her dashboard og vi lærer de her strategier hos jer. Det er jo for at have en plan for hvordan kommer du faktisk derhen i stedet for at du bare jamen jeg vil gerne have 1 million, men hvordan får du faktisk 1 million? Det er jo det der er vigtigt, og det er også derfor man altså det er der hvor I kommer ind i billedet. Og jeg tror også altså hvad hedder det, andre fag eller andre vinduespudsere i branchen, de kunne sagtens, selvom de har været det i 10 år, de kunne stadig komme hen til jer og måske fordoble eller 3 gange dobbelt, da både deres omsætning, men også deres timeløn. Så man kan virkelig måle. Du har snakket med nogle af dem, kan jeg næsten høre. Jamen lige, man ved jo, altså man også det, man hører udefra. Altså jeg snakkede med en, hvad hedder det, jeg var henne og kiggede på bil i går, firmabil. Og så snakkede jeg med ham, og han havde en vinduespusser til 800 kroner. Og han tog 4 timer om at pusse det her. 4 timer til 800 kroner, så det er 200 kroner i timen. Og Ja, ja. jeg vil tage omkring 40 minutter til en time. Så man kan godt se, at der er en stor forskel. Jo. Men der skal også være forskel på at bygge en forretning, som jeg tror, at alting skal gøres sådan her, til at man har kogt 10 års viden for flere personer ned.
altså på en uddannelse, og så få kørt alt efter bogen, og så få taget datadrevne beslutninger, som jo er guld værd, og det er jo bare ikke alle, der ser det, men det er guld værd. Og det er også derfor, at jeg kan sige, at jeg har tillid til, at vi nok skal ramme den der million på de næste 3 måneder. Jeg er næsten ramt en halv på 3 måneder, de første 3 måneder, så hvorfor ikke med en halv mere? Jamen, det er jo ikke sådan, at vi skal skyde under målet. Altså, vi skal også gerne komme over det. Men det er også det er bare, hvis det er realistisk, altså, så vi ved, at det bliver indfriet. Og jeg synes også, samtidig også, at det ikke er en sløset målsætning. Altså, den er samtidig ambitiøs. Fordi altså, trods alt kan man sige, at hvis man kører en million om året på bare altså det faste, der bliver lavet her, og fordeler det ud på måneder, så er det jo stadig 83 om måneden, ikke? Der ligger fast omsætning på. Ja. Så jeg synes, det er helt cool, altså, når det er relativt kort tid, du startede. Lasse, det kunne være rigtig fedt. Vi prøver sådan at opbøde det. Det her det bliver bare lagt raw op, ikke? Jo. Nej, det er også derfor, vi prøver ikke at holde det. Vi har lavet nogle af de sidste, der var ret lange og sådan noget. Vi kan blive ved med at sidde og snakke, som vi normalt gør i fucking lang tid. Ja. Så prøver bare lige at kunne ned. Men altså, så prøver vi til sidst ligesom om 3 måneder at klippe nogle ting sammen, sådan, du ved, så man ikke skal sidde og kigge på det i timevis. Så, men det kunne være rigtig fedt, hvis du bare sender nogle ting ind en gang imellem, du ved, når du lige er ude. Altså, det kunne være den der historie, du lige har der, med at du har været ude hos bilforhandler, sådan, nu har jeg lige været herude. Eller andet, whatever. Altså, hvad som helst, ikke? Eller, hey, jeg har ikke lige tid til at snakke med Asger og Oliver lige nu, selvom de sidder og venter på mig et kald, fordi jeg sidder lige og prioriterer min kunde, og de er trods alt vigtige her. Du ved, det siger de selv, ikke? Eller et eller andet, så vi bare får noget løbende. Altså, der er ikke noget sådan, krav til, hvad det skal være, eller hvornår det skal være, men bare et eller andet, du synes er fedt, fordi det er også det, vi synes, der er fedt ved det her format, fordi du ved, Jesper Ali skal ramme 100.000 kroner om måneden. Han kører ja, 60 nu, ikke? Inden for 3 måneder. Og så ved jeg det, har vi Nikolaj, som skal gå fra, hvad er det, 45 kunder, han har nu, til at vi skal op på at ramme. Hvor meget vi præcis blev enige om, vi skal op og ramme? Jeg tror, det er 300, men jeg er ikke sikker. Ja, det var 300, fordi du ved, jeg endte med at sige, at det var et dejligt rundt tal. Normalt var det 300 eller andet. Ja, men så du ved, så det er en helt anden målsætning, og din er en helt tredje målsætning. Så det er det, der er fedt ved ligesom at høre sådan, du ved, hvad er folks målsætninger derude, og får vi dem indfriet. Og det er også, altså ligesom du selv sagde med motivation før, så er det jo også meget fedt for motivationen, du ved, vi lægger det op, altså ligesom, altså bare smeder, mens hjernet er varmt, det er, som man siger, ikke? Så er det ikke, og så tænker jeg egentlig, det vi gør, det er, at vi, ligesom Oliver sagde der, det var fedt, hvis vi også bare tog en, altså sådan en kort møde igen om en måneds tid. Vi følger os selvfølgelig løbende med og alle de ting og spare på det. Hvor vi bare lige tapper ind og snakker om sådan, okay, fik vi så ramt de der 200, vi skulle signe op i den her måned. Bare lige et hurtigt, et kort statuskald på det. Få sendt nogle videoer ind løbende dig. Og så bliver det til sidst til sådan en eller anden lang video, hvor man kan se tilbage på det. Så det håber jeg også er motiverende for dig, ikke? Jo, lige præcis. Det lyder godt. Det skal vi nok få gjort. Det vil jeg mega godt. Fedt, Lasse. Det er også der takker for, at du vil være med på det her. Ja, og selv sagt, det har sgu været en fornøjelse indtil videre. Så lad os blive ved med det. Lige måde. Skal vi ikke bare, er det okay, vi bare kalder den her og siger, at så behøver den ikke være længere end det? Ja, det er perfekt. Ja, perfekt. Vi skal ikke forstyrre mere, du har talt med vækst. Vi ses, Lasse. I lige måde. Vi ses. Ja, vi ses.